Forestil dig lige en rejse, der ikke kun handler om de steder, du ser, men om den person, du bliver. Det er jo et løfte, man ser rigtig mange steder. Men hvad skal der egentlig til, for at sådan en tur rent faktisk rykker noget? I dag ser vi nærmere på præcis det, baseret på materialet om et koncept, de kalder rejsen i dit liv. Ja, for det er jo missionen her, ikke? Jeg prøver at afdække opskriften. Materialet beskriver en tur til Indien, som de kalder et retreat, med fokus på personlig udvikling og et begreb, de kalder bæredygtighed. Vi skal simpelthen prøve at skille det ad. Hvad adskiller det her fra en almindelig eventyrrejse? Præcis. Er det bare en ferie med lidt yoga, eller ligger der en dybere metode bag? Lad os pakke det ud. Okay, så kernen i konceptet er, som jeg læser det, at de bevidst fletter 3 rejser sammen. En ydre, geografisk rejse, en kulturel rejse, og så den vigtigste, en indre rejse. Det lyder ret overvældende. Det er det. Og det er helt med vilje. Filosofien lader til at være, at ægte personlig udvikling, den sker sjældent i din komfortzone. Kombinationen er designet til at skubbe dig lidt ud af balance. Altså når du pludselig står over for Himalayas storhed, eller duften af krydderier på et marked. Eller møder en buddhistisk nonne. Lige præcis. Så bliver din vante mønster udfordret, og det er i det rum, at du er mest åben for nye indsigter om dig selv. Og det er vel her, det her begreb bæredygtighed kommer ind. Det er ikke et ord, man lige hører hver dag. Hvad dækker det over? Det er et rigtig godt spørgsmål, for det bliver ikke defineret sådan helt eksplicit. Men vi kan godt udlede betydningen. Hvor bæredygtighed handler om at passe på kloden, så ser bæredygtighed ud til at handle om at passe på sig selv. Okay, en slags indre robusthed. Præcis. At finde en indre balance, så du kan navigere i en kompleks verden, uden at brænde ud. Rejsen bliver en slags træningslejr i det her. Alle oplevelserne bliver brugt som brændstof til at styrke den indre kerne. Det er ikke bare afslapning, det er aktivt vedligehold. Det giver mening, men det lyder også som om, at det kræver en ret bestemt type deltager. Det er nok ikke for alle, der bare vil have sol og strand. Slet ikke. Materialet er meget tydeligt. Det her er for dig, der er klar til at se indad. Og de sikrer sig faktisk, at deltagerne er forberedte. Før afrejse tager alle en professionel personlighedstest. Den hedder Spotlight. Spotlight? Ja. Den er baseret på et anerkendt værktøj, der hedder Facet 5. Facet 5. Det lyder meget teknisk. Hvad gør lige præcis det værktøj interessant her? Det, der er interessant, er, at det ikke er en af de der pop-psykologiske tests fra nettet. Facet 5 er et seriøst erhvervsværktøj. Okay, som man bruger i virksomheder? Ja, ofte i lederudvikling. Den kortlægger din personlighed ud fra 5 centrale faktorer. Ting som viljestyrke, empati, følelsesmæssig kontrol. Men vigtigst af alt ser den på, hvordan du sandsynligvis reagerer under pres. Okay. Så du ankommer ikke bare til Indien med en kuffert, du ankommer med et ret præcis kort over dig selv. Præcis. Over dine styrker, og måske endnu vigtigere, dine mentale blindevinkler. Dine faldgrupper. Så man får basically en personlig manual med. Man ved på forhånd, at når jeg bliver overvældet, så er mine tendenser lukket ned. Den slags. Lige nøjagtigt. Det flytter fokus fra bare at opleve Indien til at observere, hvordan du selv reagerer på Indien. Hver oplevelse bliver et spejl. Og når vi taler om oplevelserne, så er der altså noget, der virkelig fangede mig. Sikhernes gyldne tempel i Amritsar. De skriver om mellem 40.000 og 70.000 besøgende hver dag. Det er jo en mellemstor dansk by, der kommer forbi. Det er helt vilde tal. Men det unikke er, at deltagerne ikke bare skal se det, de skal arbejde i køkkenet. Hvad er pointen med det? Det er et genialt greb. Fordi det handler om at bryde den der observatørbarriere. Som turist er du næsten altid adskilt fra kulturen. Der er en usynlig væg. Ja, man kigger på. Præcis. Men i det øjeblik, du får et forklæde på og begynder at hakke grøntsager eller rulle chapatibrød side om side med lokale frivillige, så forsvinder den distance. Du bliver en del af det pulserende maskineri, der brødføder tusindvis af mennesker. Det tvinger dig ud af hovedet og ned i en fælles opgave. Jeg kan forestille mig, at det må være en ret vild oplevelse af fællesskab, at man pludselig bidrager i stedet for bare forbruger. Netop. For mange er det en ekstremt stærk oplevelse af at høre til, selvom man er tusindvis af kilometer hjemmefra. Og det er den følelse af forbundethed, der skaber grobund for refleksion. Man ser det i praksis. Ja, du ser næstekærlighed i praksis, i stedet for bare at læse om det. Det er en lektion, der går direkte i kroppen. Udover den her meget jordnære oplevelse, så er der også den spirituelle dimension.
De nævner specifikt et meget eksklusivt møde med en kvinde, der hedder Bhikshuni Jetsumma Tenzin Palmo. Hvem er hun? Hvorfor er det et højdepunkt? Tenzin Palmo er en helt fascinerende skikkelse. Hun er en af de allerførste vestlige kvinder, der blev ordineret som tibetansk buddhistisk nonne. Hun er berømt for at have tilbragt 12 år i meditation i en afsidesliggende hule i Himalaya. Heraf 3 år i fuldstændig isolation. Wow, 12 år? Ja, hun er en levende legende og en stærk fortaler for kvinders rettigheder inden for buddhismen. Et møde med hende er ikke en turistattraktion. Det er en chance for at stille spørgsmål til en person, der har levet et liv så radikalt anderledes, end vi kan forestille os. Så det handler mindre om religion og mere om at møde et menneske med et helt ekstremt perspektiv på livet? Lige præcis. En, der har valgt alt det materielle fra for at forfølge en indre vej. Det er en chance for at blive konfronteret med dine egne værdier. Hvad er et godt liv? Hvad er lykke? Ja, de spørgsmål bliver pludselig meget konkrete. Adgangen til hende bygger tydeligvis på et personligt netværk, som arrangørerne har. Det kan du ikke bare købe dig til. Og så er der den tredje store oplevelse, naturen. De nævner en vandretur fra et bjergpas ned til noget, der hedder Tibetan Children's Village. Det er altså heller ikke bare en smuk god tur. Nej, igen er det en bevidst kombination. På den ene side har du den der overvældende majestatiske natur i Himalaya. Den kan give en følelse af at være meget lille. En del af noget større. Præcis. Men turen ender så ved et skolehjem for tibetanske børn i eksil. Det er et møde med en meget konkret og ofte barsk virkelighed. En historie om flugt og tab. Så du går fra det store, abstrakte naturview til et meget menneskeligt og rørende møde. Lige nøjagtigt. Hver dag er designet til at ramme dig på flere niveauer, fysisk, følelsesmæssigt og intellektuelt. Det lyder som et slags laboratorium for dig selv. Mødet med nonnen tester din evne til at lytte. Præcis, og arbejdet i templet tester din evne til at give slip på kontrol. Vandreturen tester din udholdenhed. Hver oplevelse er en form for dataindsamling til det personlige projekt, du startede med din Facet 5-profil. Men Indien kan jo også være kaotisk og uforudsigeligt. Hvordan sikrer de, at folk ikke bare bliver stressede, så der slet ikke er plads til refleksion? Det er en utrolig vigtig pointe, og materialet lægger stor vægt på tryghed og struktur. De har et etableret dansk rejsebureau i ryggen, så alt det formelle med Rejsegarantifonden er på plads. Okay, så der er styr på det basale. Ja, og lokalt har de en fast partner, erfarne guider. De nævner endda en detalje, som at de bruger de samme chauffører i bjergene, som de har kendt i årevis. Det signalerer, at de har fjernet så mange usikkerhedsmomenter som muligt. Så ideen er, at når den ydre ramme er helt sikker, så tør du bedre give slip i den indre proces. Præcis. Du kan ikke arbejde med dig selv, hvis du samtidig skal bekymre dig om, hvorvidt din transport dukker op. Den faste struktur med daglige workshops, hvor man bearbejder dagens indtryk, er også afgørende. Oplevelserne bliver pakket ud. Ja, de får ikke bare lov at hobe sig op. De bliver integreret i fællesskab hver eneste dag. Det lyder virkelig gennemtænkt. Hvem er hjernerne bag alt det her? Det kræver vel en helt særlig kombination af kompetencer? Ja, og deres profiler er ret afslørende. Du har Elin Jensen, som er coach og proceskonsulent. Hun er speciale i kommunikation og i at hjælpe folk med at finde ro. Hun repræsenterer den strukturerede coachende del. Lige præcis. Og så har du John Langford, som har en meget bredere baggrund. Han er psykoterapeut, mindfulness-instruktør, men har også en fortid som journalist. Og en dyb personlig interesse i tibetansk buddhisme og kulturen i Nordindien. Det er tydeligvis ham, der har netværket og den kulturelle indsigt. Så det er en kombination af en procesekspert og en kulturekspert. Elin holder rummet, mens John åbner dørene. Det er et perfekt billede på det. Et komplementært partnerskab. Og at de begge er certificeret i Facet 5-værktøjet, det binder det hele sammen. Det viser, at de har et fælles sprog og en fælles metode for den personlige udvikling, der er kernen.